motor, men den har 535 heste. Og det er første år, han kører drift. Han har selvfølgelig deltaget i nogle arrangementerne ude i Vandel Lufthavn, der ligger over midt i Jylland. Og en af de faktorer, han i hvert fald scorer lidt på, det er, han imponerer med lyse faktorer og et pænt udseende på bilen. I kender fra Fast and Furious-filmene. Bo Jørgensen, han har jo som sagt kun kørt godt et halvt år. Men han har tydeligvis givet det godt stivs i Skyline. En ny mand i ringen. Og det her, det lægger op til, at det er Twin Drift. Twin Drift, det er, man kører i bjergene over Japan. Og man kører om kamp om at komme først ned. Helt skinnet selvfølgelig.